Møkkavær. Dritvejr. Så Havet Fyn, det er simpelthen et tværkommunalt projekt, hvor vi har 10 kommuner her på Fyn. 10 fylker, som hvert år putter en pose penge på bordet, og så tager vi cirka 40% til smolt, fiskudsætninger, og 40% til at lave vandløbsrestaureringer, og så 20% til fisketurisme. Ja. Og der er det fantastisk jo, at der kommer jo fisketurister, og de fisker. De skal have et sted at bo, de skal drikke en god øl og spise noget godt mad. Så får vi lidt ekstra penge til kommunerne, ja. Og så putter de endnu flere penge i Havet Fyn, så vi kan lave endnu flere vandløb og sætte flere fisk ud. Ja. Og det er fuldstændig fantastisk. Og det har kørt sådan i 33 år nu. Ja. Så det er meget, meget gammelt. Og det er fuldstændig fantastisk. Og ja, nu har vi været ude og sætte fisk ud, og så laver vi også forskning. Og det er også de fisk, vi har sat ud nu. De mangler alle den her fedtfinde her, så det har vi klippet ud. Ja. Så hvis man kommer til Danmark og Fyn og fisker, så skal man hente appen Fangjournalen, og så skal man gå ind og registrere sin fisketur. Og så kan man sige, hvis man fanger en sjøort, har den en fedtfinde, eller har den ikke en fedtfinde. Ja, det vil vi meget gerne vide, ja. Det er vældig så vi kan få noget mere forskning, og så politikerne, de kan blive ved med at give os nogle penge, og siger, det er en god idé, det virker det her. Ja. Ja. Vi må komme på høsten også. Vi kommer det er veldig bra. Ved du elfiske? Ja. Vi bliver med. Ja, det er rigtig godt. Det er sjovt. Dritvejr. Ja, det er dritvejr. Fuck. Ja. Det er ikke bare Norge, det er Danmark også. Nej, men takk Christian. Ja, tak for det. Vi ses. Det kunne komme, ja. Vi ses. Greit.